kommet her for at fortælle om min fantastiske opfindelse, som vi sælger inde på vores hjemmeside, som hedder tennisbolde.dk. Og så sætter vi en masse tennisbolde, så der vil vi spørge jer, om I vil hjælpe med at investere i denne her virksomhed. Hvor mange penge tjener I om måneden? Og hvor mange ansatte har I? Hvor mange penge tjener I om måneden? Hvor mange procent har I, som stiger? 100 ansatte har vi, men altså dem, der arbejder der, det er sådan set, fordi først så startede med min virksomhed, som jeg så havde. Og så var der en anden, som også havde virksomhed. Så slog vi os sammen til én stor. Og så var jeg kun mig. Og så slog vi os så sammen. Så havde de 99. Og så blev det lige pludselig til 100. Og så det var derfor, at jeg godt vil spørge, om der er nogen. Fordi at vi har lige pludselig ikke så mange penge mere til sådan at udvikle, sådan at der kommer flere fabrikker rundt i landet og alle mulige steder. Fordi vi skal jo udvikle den her virksomhed med vores tennisbolde. Jeg hader tennisbolde. Fordi så kommer naboens hund og altid bare og begåfer i den. Kan din tennisbold noget specielt? Ja, de kan for eksempel hoppe meget godt. Og i den årsag er jeg ude. Jeg vil godt tilbyde 10 millioner for 2% af virksomheden. Jeg synes, det er meget godt. Ellers skal jeg tage. Jeg ved sgu ikke, om jeg gider at have en med. Jo, jeg tager med.